som vi de fleste af os kender og elsker og holder rigtig meget af. En af dem skal vi kigge på i dag, for vi er nemlig kørt ud til den såkaldte Havbartshøj. Vi befinder os sådan lige syd for vejen mellem Ringsted og Sorø, og her der har vi altså det konkrete fysiske sted, hvor beretningen om Havbart og Signe, de to udødelige elskende fra den danske oldtid, fandt sin kulmination. Historien kender vi hovedsageligt fra Saxo, Danmarks største eventyrdigter. H.C. Andersen er jo så bekendt en flot nummer to her, men Saxo er altså den største røverhistoriefabrikant, vi nogensinde har produceret i Danmark. Historien om Havbart og Signe er romantisk og drabelig og rørende ud over enhver beskrivelse. Det fortælles, at engang, vi får ikke at vide præcis hvornår, men vi må tænke, vi er tilbage i oldtiden, der var to familier her. Der var kong Siger og hans sønner og datteren Signe, der lå i krig med nabokongen. Nabokongens søn hed Havbart, og han kom altså tilfældigvis lige til at slå to af kong Sigers sønner ihjel. I løbet af de her skamyster, så får Havbart så stødt ind i de to brødres søster, nemlig den fagre Signe, og bliver håbløst forelsket i hende. Han klæder sig ud som skjoldmø, det vil sige, at han tager dametøj på, han bliver simpelthen transvestit, og lister sig på den måde ind i jomfruburet, møder Signe, og hun bliver forelsket i ham, og så er alt jo godt. Bortset fra, at vælger det ej, fordi det er jo to stridende familier, så de to kan ikke få hinanden. De aftaler imidlertid, at hvis de ikke kan få hinanden, så må de gå i døden sammen. Og mens Havbart er på besøg der, så bliver han selvfølgelig opdaget, fordi han har et stort skæg, ligesom alle andre rigtige mænd har på det her tidspunkt. Så det her med at klæde sig ud som transvestit, den virker altså åbenbart ikke rigtigt. Han bliver pågrebet, og kong Siger er selvfølgelig noget vrissen, fordi Havbart lige har taget livet af hans to sønner. Så der er ingen vej udenom. Havbart må dø. Han skal hænges. Men inden da, det har de nemlig forudset, de her to hjertebankende elskede, så har Havbart og Signe aftalt, at når Signe ud af sit vindue på sit fruerbur ser Havbart blive hængt på den nærliggende høj, så vil hun sætte ild til jomfruburet og brænde sig selv inde, så de i det mindste kan gå i døden sammen. Havbart bliver så slæbt ud til den her høj, der ligger bag Vimmer, hvor galgen er blevet rejst op på toppen. Men inden han bliver hængt, så vil han alligevel lige sikre sig, at hun nu ikke løber om hjørner med ham, det her kvindemenneske der. Så han beder, om ikke han lige sådan kan få lov at se, hvordan det kommer til at se ud, når han bliver hængt. Så kan de ikke lige hænge hans kappe op, hans røde kappe i galgen inden, så han sådan lige kan få et indtryk af det. Signe kigger ud i vinduet, ser kappen dingle fra galgen, tror det er Havbart, og sætter straks ild til sit jomfrubur, og så kan Havbart jo med sindsro lade sig hænge, fordi så er alt jo godt. Signe har indfriet sin halvdel af aftalen, og på den måde så finder de to elskende hinanden i døden. Det er jo en smuk og rørende historie. Nej, det er en fuldstændig åndssvag historie, men den er meget rørende. Det er også en historie, som vi lidt kan genkende, fordi der er andre, der har leget med den her historie. Der er for eksempel ham her. Ja, det er så ikke William Shakespeare, men det skal forestille Shakespeare. Hele den her historie, den minder gevaldigt meget om de elskende i Verona, The Star-Crossed Lovers. Det er simpelthen old-versionen af Romeo og Julie. Vel er det ej. Ganske vist, så ved vi, at Shakespeare har lånt lidt fra Saxo. Han har jo i hvert fald lånt historien om Hamlet. Det mest berømte af Shakespeares skuespil, det er taget fra Shakespeares Hamlet. Og så kunne det jo godt være nærliggende at tænke, så har han nok også hugget den her. Men nej, det har han altså ikke. Vi har nogenlunde styr på, hvad Shakespeares kilder til Romeo og Julie-historien var. Det er alt sammen engelske og italienske kilder. Der bliver ikke nævnt noget som helst om Danmark. Grunden til, at der er et vist sammenfald. Gå væk, natur. Grunden til, at der er et vist sammenfald, det er, at nogle historier er arketypiske historier. Det er simpelthen den slags fortællinger, vi elsker at høre, fordi den rummer alt. Så der er altså reelt ikke nogen som helst forbindelse mellem Shakespeare og Havbart og Signe og stedet her. Ikke det ringeste. Alligevel så har historien grebet hjerter rundt omkring. Vi kender den fra malerkunsten. Der er berømt irsk maler, der har skildret det her. Der er svenske malere, der har kastet sig over det. Og der er selvfølgelig også danske kunstnere, der har nappet den her historie. Man kan så sige, der er et par punkter, hvor det her halter lidt. Ganske vist så er det her Havbarts Høj. Den hedder ikke Havbarts Høj, fordi han er begravet her. Den hedder Havbarts Høj, fordi det var her, han blev hængt. Det kan sådan set godt harmonere med selve højen. Højen er fra bronzealderen, og det vil jo i sig selv aflive historien, hvis du skulle forestille at være hans gravhøj, men det skal det faktisk ikke.
500 meter væk, der ligger en anden høj, man kalder for Sines høj. Det er også en bronzealderhøj. Den har heller ikke noget som helst med historien at gøre. Men det her er altså ikke det eneste sted, der gør krav på at være stedet for Havbart og Sines tragiske kærlighedseventyr. Der er også steder i Sverige, der er steder i Norge, lidt nord for Halmstad, oppe i Uppland, der har man også steder, der knytter sig an til det her. Nord for Halmstad, der ligger sågar noget, man kalder for Havbarts galge, nogle rejste sten, som man i princippet godt kunne lægge pen hen over og hænge folk fra. Men faktum er, det her, det er ligesom stort set alle andre historier, sådan en vandrehistorie, det er sådan en fælles skandinavisk beretning. Og i virkeligheden er den måske ikke engang bare fælles skandinavisk. I virkeligheden er den måske germansk. Fordi der er nogle ting, der krasser lidt. Sådan noget som Havbarts navn for eksempel. Havbart er ikke noget vikingenavn. Det er noget, vi har vendet os til, fordi vi kender det fra myten her. Men rent sproghistorisk, så er Havbart faktisk et kontinentalt germansk navn, så vi er i virkeligheden nede i Tyskland. Nu siger man jo nogle gange, at der går ikke røg af en brand uden ild, hvilket er et meget, meget mærkeligt udtryk at komme med. Men man hører nogle gange det der med, at myter jo gerne har en eller anden kerne. Der er gerne en eller anden lille begivenhed, en kerne af sandhed i den her fortælling. Og det kan der også godt være, men det er der altså langt fra altid. Vi skal ikke forestille os, at det her nødvendigvis er noget, der er sket i virkeligheden. Ligesom vi heller ikke nødvendigvis skal forestille os, at der har eksisteret en kong Arthur eller en Robin Hood i virkeligheden. Det er myter. Vi elsker simpelthen fortællinger. Og højen, kan man sige, ja, den er da spændende, den er da pæn, absolut, men reelt så har den altså ikke en snus med Saxos sagnhelt at gøre. Så endnu en gang, historien den opløses, den siver ud mellem fingrene på os og bliver til absolut ingenting. Det vi står tilbage med, det er myter, det er fortælling, det er underholdning, det er fantastiske historier, men det er ikke historie.